Jamen, velkommen til Borby, Borby Herborg. Borby er mange ting. For det første er vi ved at bygge et rigtig, rigtig lækker teater lige nu. Vi startede den 16. april sidste år, og efter at snart have bygget et helt år, er vi ved at kunne åbne den 19. april med musicalen Jekyll og Hyde. Det er rigtig, rigtig spændende, og det har været en stor proces. For lige at dele det lidt op, så kan jeg sige, at vores teatersal, det vigtigste, nu er på vej til at blive færdig. Vi har isoleret gulvet, vi har isoleret taget, vi har lagt varme ind i gulvet, vi har lavet ventilation, og vi har forstærket spærrene, så der kan hænges scenemateriel, lys og lyd op i sceneområdet. Vi har fået en scene ind, og vi får snart en publikumstribune. Vi har en platform til teknikerne, så de kan styre hele slags gang. Og vi har nogle fine adgangsveje og porte, så at vi efterhånden kan byde folk velkommen. Og det gør vi faktisk allerede på tirsdag, den 27. marts, kommer Karen Marie Lillelund og holder en lille snigpremiere i salen med sit show, som arrangeres af Vindebroens Musik- og Dramaaftenskolen som et debatskabende arrangement. I forbindelse med dette og efterfølgende, der sætter vi lys op i salen, og vi sætter store højttalere og lyd op. Der kommer en publikumstribune efter Karen Marie Lillelund, så vi kan sidde i alt 449 mennesker i salen. Det bliver helt fantastisk. Men ved siden af teateret, der har vi en café. Vi kalder den Café Vognporten. Det er faktisk en gammel kornlade, som blev lavet til Vognport i 1854, og nu har vi så lavet den til café. Super lækker, isoleret, med store døre med glaspartier i, så man kan kigge ud i gården. Vi sætter et rigtig lækkert café-møblement ind, så man kan sidde ned, og man kan få noget at spise fra det køkken, som vi er ved at indrette i det tilstødende lille rum ved siden af. Det bliver et super lækkert køkken. Det skal vi have klart, så vi også kan servere mad den 19. april. Ovenpå, der er der faciliteter til de medvirkende. Vi kalder det for kostymeloftet, men det er også et sted, hvor alt, hvad der foregår af forberedelse i forhold til vores teaterforestillinger, skal ske. Der er omklædning, der er sminke, der er hår, og der er opbevaring af tøj osv. Det er rigtig lækkert. Der er toiletter, der er bad til de medvirkende, og det er også således, at der er en adgang fra kostymeloftet og ind i teatersalen, så spillerne kan komme på plads, så man kan se dem på scenen. Vi har nu øvet vores forestilling Jekyll og Hyde i 3 måneder. Vi startede faktisk i januar, vi havde casting i efteråret, og det går rigtig godt. Der er 23 spillere på scenen, super dygtige. I hovedrollen har vi Thomas Arndt Kofod, fantastisk musical performer for blandt andet Det Nye Teater. Vi har Astrid Højgaard som Lucy, skøen, som Dr. Jekyll forelsker sig i. Og vi har Frederikke Morum Viskum som Emma, Dr. Jekylls kone. Dr. Hydes kone. Dr. Jekylls kone. Det er jo således, at Dr. Jekyll er en læge, som har fundet ud af at isolere det onde, og vil gerne udføre dette eksperiment på et hospital. De vil ikke gå med til det, og så prøver han selv. Og så bliver han til Mr. Hyde, den onde. Så han er jo den her tosidige karakter, som vi alle kender. Nok om det. Vi har et orkester i forestillingen, og det er på omkring 20 deltagere. De er hovedsageligt fra lokalområdet. De er rigtig, rigtig dygtige. Og de startede faktisk allerede her i efteråret med at indøve forestillingens flotte musik. De er under kyndig ledelse af kapelmester Lars Jørgensen og musikalsk leder Lars Frederiksen fra Borby Teater. Og de kommer til at passe rigtig, rigtig godt ind i vores teatersal, som har en særlig god akustik til lige netop det her formål. Vi har også en kostymegruppe. De er fuldt sving med at sy på kostymeloftet. Nogle rigtig, rigtig flotte kostymer til de medvirkende i Jekyll og Hyde. Forestillingen foregår i 1800-tallet, så vi går efter den stil. De er under ledelse af Charlotte Starnberg, og hun har 11 syrsker, som syr på livet løs. I salen der har vi værkstedsgruppen. De er ved at bygge scenografien. En ret åben scenografi bestående af podier, forskellige niveauer. En bobinette, et stof, man kan lave gennemsigtig eller ikke gennemsigtig.
og et stort højere podie bagved, hvor at musikerne kommer til at sidde. Det bliver super, super lækkert. Men udenom teatret har vi også noget andet. Vi har Borreby, som også er et stort landbrug. Og med det her fantastiske vejr, som vi har, så skal vi ud og så. Så er vi i gang med at så sukkerroer, og vi er i gang med at så byg. Det bliver helt fantastisk. Oven på den hårde vinter, så kunne vi også godt tænke os lidt varme til afgrøderne. Og i naturen kan man også mærke, at der er kommet varme på vej. Eller der er varme på vej. Ynglefuglene, de er kommet. Viben er kommet for et stykke tid siden. Stæren er lige kommet. Gæssene er der. Fiskehejerne i fiskehejerkolonien i parken er kommet. Og er til ser man havørn slå et smut forbi Borreby Mose. Så der er lagt op til en spændende sæson med kommende arrangementer, som er værd at gæste. For det første, så har vi jo Karen Marie Lillelund allerede på tirsdag. Og dernæst, så har vi Dr. Jekyll og Mr. Hyde, eller Jekyll og Hyde, som den hedder, den 19. april til den 6. maj. Hvis der bliver solgt rigtig mange billetter, det håber vi, så kan vi prolongere, det vil sige forlænge forestillingen til den 13. maj. Og vi har i dette moment solgt omkring 1000 billetter, så det er jo rigtig, rigtig godt. Så har vi stor bededags aften, vores efterhånden traditionsrige arrangement i parken. Det er den torsdag den 3. maj. Vi har også en teaterskole, Borreby Teaters Drama og Teaterskole for børn og unge. De har en forestilling den 18. og den 19. maj i teatersalen. Og den 24. maj i Café Vognporten har Vindebroens Drama- og Musikaftenskole deres forårskoncert. Rigtig spændende med meget forskellig musik. Og så endelig vil jeg også lige nævne, den 2. juni prøver vi at genskabe en tradition, som der har været i mange år i Skælskør, og det er, at Operaakademiet i København sender deres elever ud og holder en koncert. Og det vil vi gøre i teatersalen. Det tror vi også, der kan blive rigtig god opbakning til. Men mange tak for opmærksomheden. Vi håber, og jeg håber, at se jer til et af de mange arrangementer på Borreby, måske allerede på tirsdag, eller til Jekyll og Hyde. Det bliver fantastisk. Tusind tak. For at se mere om det, så gå ind på vores hjemmeside www.borrebyteater.dk.